Sidder du som spiller og tænker en gang imellem, det kunne egentlig også være skægt at være medejer af en hest. Altså have den her sportslige oplevelse ude på banen og komme og kigge og komme og opleve stemningen, når der virkelig sker noget på væddeløbsbanerne. Det ved jeg godt, det kan man ikke lige nu i coronatiden, men derudover og derefter, så er det altså en oplevelse ved hestejer. Og ved du hvad? Der ved 25 lancerer faktisk et projekt i øjeblikket i samarbejde med travtræner Morten Friis, hvor du får en anpart, eller for en anpart ja, i to heste faktisk, for 100 kroner i indskud og 100 kroner derefter om måneden kan være med på en travhest. Det kan, hvis det ikke gøres meget billigere. Alt det kan du læse mere om på sharehorse.dk, altså sharehorse.dk. Der vil du kunne læse om det nye projekt, som Derby 25 har i støbeskeen i og med at kunne være hestejer for ingen penge. Det var et lille sidespring. Gå ind og tjek det op, hvis du kunne tænke dig at være med på en hest. Til det, som jeg i dag skal hjælpe dig med, det er jo selvfølgelig spillet til Dynamitfredagen, denne her fredag den 23. april på Aalborg Væddeløbsbanen. Igen en løbsdag med rigtig gode felter. Igen en løbsdag, hvor man absolut ikke kan bare sætte og sige, ah, det ligner godt nok gangbonger. Det tror jeg ikke, det gør i hvert fald. Men det er jo igen en smagssag, og det er igen vurdering af, jamen, hvem er det, man lige nuagtigt synes, at der er favoritterne i hver afdeling. Kan de slås? Kan de ikke slås og sådan noget? Det er jo det, der er spændingen og lieren ved alt det her spil. Lad os lægge ud i det. Første afdeling af V4-spillet, der har jeg fundet en vinder her i hesten nummer 1, Ferrari Rosso, med træner Flemming Jensen. Jeg kender hesten fra tidligere, da den var med Martin Hansen. Det er en rigtig meget altså kanonhurtig hest, som absolut med et godt startspor 1 og mod heste, der måske også er behersket, bør rende med vinderchance, selvom man kommer her første gang. Jeg ved, at Flemming han har hestene klar, når de kommer. Jeg ved, at Ferrari Rosso er en uhurtig hest. Den cocktail den gør, at jeg sender den på vinderpladsen. Og det gør også, at skulle jeg finde og komme med en blank forslag til, at denne her V4-spilsomgang, så kunne det meget vel blive hesten Ferrari Rosso i første afdeling af V4-spillet. Men da vi også skal se, om ikke det kan give lidt penge, så garderer jeg den trods alt med hesten 5 Fireblade, som jeg selv kører. Den sluttede jo af sæsonen sidste år med at vinde en ganske nem sejr for et svært startspor 11. Det er en kapabel hest, og jeg ved travtræner Jan Friis, som har hesten, han er meget tilpas med hestens træningsoplæg op til starten her. Hesten 2 Fightervang skal selvfølgelig også på, har nu et løb i kroppen i København sidst, hvor den sad udvendig. Nu har han et bedre startspor, den må være gået frem med det. Hesten 3, Fætter Filur, det er en brøl stærk og god hest, hvis han går fejlfrit. 4, Formidable Vincent, den så vi altså noget positivt fra sidste gang. Hurtigt fra start, gik en flot tid. Det er måske nok lige præcis de 4 heste, jeg vil strege, eller 5 heste selvfølgelig, vil holde en lille smule højere end resten, med udgangspunkt i et Ferrari Rosso. Anden afdeling, vindertippet til hesten 5, Harley Bogo. Drøn hurtigt fra start, og jeg tror, at Bjørn Jørgensen faktisk lige nøjagtigt den her gang godt kan komme til spids hen i første sving. Får Harley Bogo spidsen, så ser jeg hesten som stor vinderchance. Men igen her er det, det er ikke sådan en vinder, jeg vil forholde mig og holde mig fast på. Der er mange, der kan vinde det, synes jeg. To Batman SH får den sit rygløb, så kan speed noget så ned og rigtigt. 3 MAD, den vil jeg gerne advare en lille smule for igen. Den må blive bedre og bedre med de her starter. Var ikke som bedst sidst, hvor den fik et godt løb, men den går altid lidt frem med løbende i kroppen, MAD. 6 Philip Buster H. med Jensen kommer ud her. Møder hård modstand, når man tænker på, at den rendte lidt i overgangsløbende, men det er i bund og grund en god hest. 8 Sadok Fond får den det rigtige rygløb, kan den også speede i et opløb. Og endelig nummer 9, Denim Cowboy, den render med rigtig god form, selv med anden række, der har den chance i et løb som det her. Tredje afdeling af V4-spillet. Vindertippet lidt anderledes end måske ikke så mange andre. Det bliver altså hesten nummer 3, Eurogirl Gardenia. Den her hest, den kan faktisk løbe rigtig stærkt, hvis den går fejlfrit. Og jeg ved godt, det er lidt våget tip, men det her, hvis de andre har været åbne afdeling, så er det mest åbne afdeling for mig at se den her V4-spilsomgang. Så derfor så er det bare vindertippet, men det er i lighed med mange andre. Der er virkelig mange heste, der står lige op ad hinanden, og det er positionerne, der kommer til at afgøre, hvem der vinder løbet her. 4 Fridays skal med Jensen, 5 Destiny's Diamond med Jeppe Rask, 6 Elvira Damgaard, som jeg selv kører, den glæder mig faktisk meget til at prøve. Det er en hest, der er rigtig god på 1600 meter, jeg er sikker på. 7 Epoch, tilbage med Kenneth Andersen. 9 Cirkeline Day, der kom med en spurt indvendig i Skive sidste vand. Og så endelig, selvfølgelig, nummer 10, Elvis Shadow, som jo ret beset selvfølgelig er nok af bedste hest i feltet.
men startspor 10 og 1600 meter, det er svært, så derfor bred gardering i tredje afdeling for mig at se. Fjerde afdeling er ved fire spillet. Min egen køretur her, 3 Am Feltenskot, bliver mit vindertip. Jeg syntes, at hun i sine to Danmarksstarter har gået rigtig pæne løb, og særdeleshed sluttede vældig godt af efter lidt rygløb, så jeg tror, hun er klar til sejr her. Her er oplægget selvfølgelig et godt rygløb igen, og så er hun altså meget spurtstærk og i vældig god form, som et vindertip til min egen køretur, Am Feltenskot. Outsider et par stykker af. Et Firefly Dancer, den kan løbe vældig stærkt her fra spidsvolten med Jeppe Juhl. De allerbedste heste finder vi selvfølgelig nede for 40 meters tillæg. 5 Akkul, den har altså topform. Det er et spørgsmål om tid, hvornår den sidder der. 6 Savessa, den ved vi, når den går fejlfrit af i topform, så er det en topgod hest. Faktisk den bedste af alle i feltet her. Og endelig min stor luring, 8 Master of Disaster. Hvis den her hest den skulle få et rygløb og slapper rimeligvis af undervejs, så kan den være stor luring. Den kan altså løbe stærkt. Det var lidt min gennemgang af V4-spillet. Om det var nok til at hjælpe dig på vej til det, det er svært at sige. Og er det for svært for dig, så som jeg plejer at sige, så kan du altså gå ind og lave en Derby Lyn. Og en Derby Smart Lyn også, hvis det er, du har et par krydser, du selv synes, du var på, så lad maskinen lave resten. Det er genialt fundet på. Alt det, det kan du læse mere om på derby25.dk. Rigtig god fredag, rigtig god weekend.